Langt om længe, velkommen til Saltstrøm Brygge. Det her, vi har alle herlighederne, som skal danne rammerne om vores næste uge i vores rendyrkede fiskeferie. Stedet har alt, hvad hjertet kan begære, når man taler fiskeferie. Det er reception, hvor vi har en shop med alt det rigtige grej. Du kan faktisk komme med en flyver og have stort set ingenting med, og så kan du alligevel have det fedeste fiskeri, for de har sindssygt mange ting derinde. Ikke sindssygt stor shop, men de har i min verden det helt rigtige udvalg. Så har vi en masse lejligheder, hytter, værelser, alt hvad hjertet kan begære i de fleste prisklasser, så jeg våger den påstand, at de fleste de kan være med. Der er frysehus, der er både, der er slagtehus, der er alt, hvad man forventer af en fiskecamp. Så kom med, så giver vi jer en rundvisning. Som I kan se, har receptionen åben fra 8 til 4 hver dag. Klokken er 11:45, man kan ikke se det. Solen den er ikke engang gået ned endnu. Vi har tæt på den 1. august. Det er fantastisk det her. Jeg har simpelthen glædt mig sådan til at opleve, at der aldrig bliver mørkt. Og lige nu, det kan også ske, at solen den går ned med en time og et kvarter eller sådan noget. Men der er aldrig mørkt. Det er så fedt. Altså, man glemmer fuldstændig tid og sted, når man er her. Og jeg glæder mig sådan til at komme ud og fiske, hvor man ikke skal tænke på, uha, vi skal sætte væk ur, fordi at vi skal være inde, inden det bliver mørkt, og det er inden, vi kan gøre præcis, som det passer. Så vi kan sove hele dagen, fiske hele dagen, det er skideligegyldigt. Det bliver mega fedt. Men i morgen, der viser vi jer, hvad shoppen den har den på. Vi slagtehuset. Den er flydende, så efter en hel dag på havet, hvor det hele gynger, når man kommer ind, så er det super dejligt at skal filetere sin fisk herinde. Super fine forhold. Der er kasser, man kan lægge sin filet over i. Der er spulepump her. Der er fint slagtebord. Der er kasser, hvis man kan sige sådan en station ude på bordene, hvor man smider sit affald i. Og selvfølgelig kommer man rent af sig selv. Det fungerer. Skide godt lys. Fed mulighed. Det man skal lige huske på, det er, at man må kun tage normalt 10 kg fisk med fra Norge per person. Fordi at campen her, det er en fiskecamp, og den er registreret fiskecamp, så må du tage 20 kg med hjem per person. Det er også en del eller en af de ting, vi var i tvivl om, da vi tog hjem fra. Så har I svaret på det. Her har vi frysetællet. Som vi kan se, står der nummer på hver enkelt frysboks. Størrelsen indikerer, hvor stort dit værelse er. Vi har nummer 10. Det er en ret stor kummefryser, fordi det er en 4-personers lejlighed. Og det er skidesmart. Så har hver lejlighed sin fryser til det fisk, de gerne vil have med hjem. Og størrelsen afspejler jo også cirka de kilo, du må føre ud af Norge, så der er plads til det deri. Så super fed mulighed igen. Et bevis på, at det her det er en rendyrket fiskecamp. Det er derfor folk de kommer her. Og man kan også se, når man kigger på bilen nede på parkeringspladsen, der er stort set alle nationaliteter. Altså der er folk, der kører meget mere end de 2.000 km, vi har kørt for at komme hertil. Så igen, fed facilitet for, at man også kan have sin fangst med hjem og holde den frisk. Nogle af de overvejelser, vi gjorde os hjemmefra, det var, at der var to forskellige typer både, man kunne leje her. Det var en hardtopbåd og en åben styrpulsbåd. Der var forskel på størrelsen af dem, og her vil vi lige give jer en lille gennemgang af forskellen og hvad der er i bådene, sådan så I ikke sidder med samme tvivl, som vi gjorde. Kom med! Det her, det er hardtopbåden, som vi valgte at lege. Det vi synes, der er smart ved denne her, det er, at den har toppen. Så hvis solen den skinner fra en skyfri himmel, som den har gjort i dag, så har du mulighed for at gå lidt lag. Samtidig med, så hvis det regner, så har du også mulighed for at lige vende båden op mod regnen, og så kan du stå lidt tørvejr herinde. Det, der også er en fed detalje, det er, at du har stangeholder oppe på toppen, så du kan få stængerne væk fra båden af. Alternativt så er der 6 stangeholder her.
Det er også fint nok, når man sejler, men hvis man gerne vil dyrke kastefiskeri, som vi har gjort, så er det svært at stå i hver sin anden kast, hvis der er fyldt op med stænger her, så er det rart at kunne få dem op på taget. Der er ekolod og søkort. Lys og alt det der på bunden, som der skal være. Udover det, så er der ikke andet end gaf. Der er mulighed for at låne det gratis redningsveste op i receptionen. De ligger faktisk udenfor, så man kan bare hente dem på alle tider af døgnet. Men har man nogle forventninger om målebånd, en gaf i en snor til helleflynderne, så skal man tage det med hjemmefra. Det er noget af det, vi bliver overrasket over. Det mangler. Ellers super fed båd. Vi har været to i denne her båd. Der er rigtig mange af de andre, de er fire. Strømmen den er sindssygt kraftig heroppe, og det gør, at du skal stå på den rigtige side af båden, når du fisker, fordi ellers så står du og fisker ind under båden, og du ved aldrig, hvad du får på. Lige pludselig har du et eller andet svin på, der trækker som sindssygt, så det er ikke særlig hensigtsmæssigt for din stang om at gøre og fiske ind under båden. Så jeg vil personligt synes, at fire mand her ved siden af hinanden, det er for meget, men det kan sagtens lade sig gøre. To, det har været perfekt i vores tilfælde. På hver båd er der to baljer til fisk. Der er aflæggerum her. Der er ingen anker. Der er ikke nogen VHF-radio. Til gengæld så er der GPS-tracker i, og der er en tidvandstabel i båden, hvor der også er et emergency-nummer, man kan ringe på, hvis man har tid til det, hvis det er ved at gå galt. Det var sådan lidt om denne her båd. Så hvis I følger med over på den anden. Så kan jeg vise jer de andre både. Her har vi den anden type båd. I må ikke hænge mig op på tallene. Jeg kan ikke huske det, men det er noget med, at hardtopbåden den er 20 fod eller sådan noget, har en 100 hestes motor. Den har lige en tand mindre, jeg mente en 19 fod, og har en 80 hestes motor. Det lyder ikke meget til en stor aluhans, men vi har faktisk været overrasket over i strømmen her, hvor godt det egentlig hænger sammen, hvor godt det fungerer. Den kommer nem over plagen. Og de er sindssygt økonomisk. Altså selvom vi har hardtoppen, som gør, at vinden den tager meget mere fat i den båd, end i den her mere åbne båd for eksempel. Det er også lige en ting, man skal have i mindre. Så har vi stort set ikke brugt noget brændstof, når vi har været ude. Det, der er fordelen ved denne her, det er, at du har hele vinden, der er helt åben. Du har takkerbøjlen bagpå. Vi har set mange, der kommer i karambolage med stængerne, fordi stangholderne er inde under takkebånden. Samtidig med, hvis det er, at du har fisk på, og båden drejer rundt, så skal du lige spøvle med en takkebøjl, samtidig med, at du står og fighter. Lidt upraktisk, hvis du spørger mig, men måske en smagsag, jeg ved det ikke. Super fed størrelse båd. Vi kunne sagtens nøjes med den også, og især vejret har været helt perfekt, så den havde været længe fint til vores behov også. Så igen, det hænger også godt sammen. Vi kan også se dem, der har kæmpet med strømmen herude og har sejlet under broen i primetime, hvor tidevand har været aller værst. I sådan en her, de 80 heste har været fint. Altså, de har gjort det skide godt. Lige nu, der ser det hele helt tilforladeligt ud. Fortøjningen, den er næsten slap på bådene, og det ligner bare en dejlig, stille og rolig aften. Det er fordi, vi er lige imellem to højdepunkter på tidevand, hvor det er vand, det begynder at vende. Det vil sige, at det hele det er helt stille og roligt herude. Og jeg vil våge den påstand, at de mest uerfarne sejlere, de kan sagtens slænge båd ind til her. Det, man skal holde sig for øje, og som der har virkelig taget røven på os, det er, lige så snart strømmen den vender, og der er bare lidt gang i strømmen, så kommer den helt herind under broen. Det vil sige, at fortøjningen den står bare totalt stramt derudad. Den kan være så stramt, så du skal virkelig bruge alle dine kræfter for at hive båden ind til broen for at få fortøjningen af. Og når du så skal ind, så har du strømmen imod dig, og du skal ramme bro imellem to-tre andre både. Det er lidt en udfordring, og det kræver eddermame, at man har is i maven, og plus at det vand, du kommer fra lige herude foran, det er her hele lortet, det foregår. Det vil sige, at du kommer igennem en stor sugekop, føles det som om. Båden gør bare sådan en totalt glat is, og skal endelig ikke til broen, så du skal bare holde på. Det er så grænseoverskridende at komme med fuld hammer lige direkte imod de andre både og en bro. Men det er din eneste chance for, når der er strøm på, og den bare brager afsted for at overhovedet komme ind til broen.
Så det er en af de ting, man i hvert fald skal gøre sig klar hjemmefra. Er jeg erfaren nok til det, og have is i maven til det? Fordi det er nok der, hvor vi har haft det lidt spændende. Noget andet fedt ved Saltstrøm Brygge her, hvor vi har lejet vores båd, hvor vi har lejet et værelse, det er, at de har et tankanlæg. Det vil sige, at når du får nøglen til din båd, så er der en brik, som du sætter på, taster en kode, og så er den klar til at tanke. Så trækker du bare slangen ned, og den kan nå helt ned på broen. Det er mega nice. Det gør så, at du skal ikke op med dankortet hver gang, du skal tanke. Du betaler helt lortet samlet, når du tjekker ud. Det er mega nice.